Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har min sødeste kusine med. Hej. Og i dag vil vi lave en slim video. Jeg gør ikke ting. Jo. Nej. Se om hun gjorde noget. Jeg kan godt se det. Nej, jeg gjorde ingenting. Ej, der var. Nå, men skal vi bare komme i gang? Se. Ja, det kan vi godt. Vi har en slim her. Det kan vi godt. Jeg vil sikkert se den sige. Og så tænker jeg lige, du skal hurtigt holde den. Nej, men du skal lige. Ja. Det er godt gang. Ja, så jeg holder du ikke den her på. Så holder du så lige den her. Jamen, jeg skal. Ikke tryk på den der knap. Jeg ved godt, hvad dem filmer lidt sammen. De er vilde fister. Bagister. Hvad slår du? Hvad kigger du efter? Og det er et roligt sted. Jeg kaster lige min telefon derovre. Ja, som sagt er hun hjemme hos mig. Så behøver jeg ikke at glo på det hele. Bæk med dig, bror! ja, så har jeg også nogle slim hernede. Og så her har jeg en. Den har jeg fået af hende her i dag. Den er mega nu, så jeg tænker, vi skal have gjort noget ved den. Ja. Må lige nu have kamerai. Og se. Og det her, det er en slime makeover video. Bum. Prøv at se alle de her slime. Nej, du må ikke fylde dem ind. Nå, okay. Det gjorde jeg bare slet ikke. Den her, den er også mega dårlig sand, tænker jeg, at det skal gøre noget. Gør du lige noget der? Jeg tror, vi måske kommer til at blande slimene. Nej, men vi kommer måske til at tage noget af en af slimene ind i en anden slim. Måske. Og det er en af de her små slim, vi har lavet før, som vi ikke fik på video. Men det var også fordi, hun ikke havde en YouTube-kanal dengang. Den er helt vildt god. Ja, så har vi bare et andet noget for noget stik. For noget stik. Så vi måske kommer til at blande et eller andet i eller noget. Ja, det kunne faktisk godt være. Det kunne sagtens være. Og så har vi en lille rørpind. Der væltede ingenting. Jeg væltede ingenting. Nej. Hej, bror. Ja, mig er bror. Jeg vil ikke i skammekrog. Jamen, det kommer du heller ikke. Hey. Så har vi så den her, som jeg tror, der er sølv. Vil du kigge i den? Jo, jeg kan godt. Ja, så det var kun mig, der kan åbne den. Jeg holder lige den her. Ved du hvad, Slim ligger jo. Indtil videre har jeg kun. Det var ikke så svært, du skulle bare kigge i den. Det er så en lille. Det er sølvlilla en eller anden. Sølvlilla, ja. Hvis du finder den var på, så skal du bare dreje, imens du hiver. Jeg prøver lige at holde i magten. Åh, oh, du skal holde i magten. Ja, imens kan I lige se udsigten. Det regner sindssygt. Jeg prøver lige at holde i magten. Ja, den her, fordi så behøver det. Det regner også. Nej. Men det kan vi ikke. Hvor vi kan. Nej. Man kan ikke sige, vi skal give op. Jo. Lad op. Ja, se, den får vi ikke brugt. Jo, den kan vi beder bare Henrik med den. Ja, så kan også. Nej, det tror jeg ikke, vi gør. Nej! Jeg kan også godt åbne den her. Så godt. Så har vi den her, som man tydeligt kan se, hvad den blå. Nu vil jeg prøve at se den her. Nu får I ikke lige. Det er nok en af de her, der er største af de her. Ja. Ej, den er faktisk ikke god. Ved I godt? Den her, den tror jeg, hvad? Det kan jeg ikke huske. Man kan ikke engang se igen. Nej. Det kan du ikke huske det. Den her slim, den er virkelig god til at holde sin form. Ja, men vi skal jo ligesom ikke lege med den nu. Da, se! Jeg sidder bare to ting, som ikke er meningen til at skulle sidde der. Se, det her, det er alle min slim. Ja, det ved jeg faktisk ikke, men det er det bare. Kan du lige holde den? Lige om lidt. Hvorfor kan vi ikke åbne den? Fordi man skal åbne den her. Det ved jeg godt. Det ved jeg ikke. Jeg håber, vi kommer til at kunne stille den på et eller andet tidspunkt. Imens så prøver jeg lige at se, om jeg kan finde et sted, vi kan stille den med et godt billede. Undskyld, hvis det ikke ser så godt. Jeg får en hot. Det er et godt sted, nej, det er det slet ikke. Slet ikke. Nej, hulen skal den slå. Der. Så.
man kan ikke se alle slimene hernede, men sorry. Man kommer kun til at kunne se de slim. Vi starter lige med den her. Nej, jeg tænker, skal vi ikke starte med, at den har lidt? Nej. Vi viser de alle slimene. Vi starter med de små. Og så tager jeg den her. Sådan blå lilla. Ja, blå lilla en. Og det her, det er den der ren lilla. Lilla pink. Den er ren lilla. Nej, det var den der var lilla pink. Nej. Jo. Det var den faktisk. Den hun lige har vist, det var ikke blå lilla, det var lilla pink. Nej, det var bare det. Det er faktisk bare, det her, det er den rene. Det er lilla pink. Nej, det er den rene lilla. Du har lilla pink. Vi prøver lige hurtigt. Nej. Jeg har lilla pink. Ja. Ja. Ah. Jeg har lilla pink. Dem her, dem kan vi ikke lige bruge. For dem kan vi ikke bruge. Jamen, se så. Man skal ikke sige noget om muligt, når jeg er i studiet. Det er faktisk mit studie, det her. Ja, men jeg er i studiet. Ja, det kan godt være. Det kan godt være, du er det. Og jeg giver ikke op. Det gør jeg ikke. Jeg giver op. Se, jeg giver ikke op. Jo. Nej. Så nu kommer tegnet, at jeg skal give op. Du sagde det, hun gav op. Nej. Det sagde jeg ikke. Når man skal gå ud og lave den her lidt bedre. Og du sagde ikke, du slipper den der. Alle sammen. Nej, den er faktisk overraskende god. Men kan du lige spørge dig, så tager jeg lige. Jeg tror lige, at den her skal blive lidt op. Jeg tager lige kameraet, og så kan du lege lidt med den. Ja, okay. Jeg prøver også lige at mærke den her. Ja. Der sker ingenting. Ja, okay. Vi lader den lige her. Så kan I, så kan jeg lige vise jer, hvordan den her slim nok kommer mest til at arbejde med. Til at sådan en masse gøre ved, fordi den er virkelig dårlig. Den er virkelig også gammel, så... Åh, den er flyvende. Ej, den er flyvende. Ej, den er flyvende. Nej, den er ikke flyvende. Den er klistret. Der er et eller andet i den, der gør, at den... Ej, man kan jo gøre noget med den. Der er virkelig meget i den her, der skal godt om. Der er stærkt noget af det, der skal tages ud. Det prøver jeg lige at gøre. Så der er noget lag, hvor det bare sådan nærmest er stiget. Jeg prøver at tage alt det gode ned. Så ser vi lige, hvor meget vi kommer til at arbejde med. Der er virkelig meget her stivnet. Jeg er lige ved at sortere i det, der er stivnet og det, der ikke er stivnet. Ja, er det det, der ikke er stivnet? Nej. Er det det, der er stivnet? Nej. Jo, det er det, der ikke er stivnet. Okay, den er faktisk ret hovedet. Nu har jeg fået lavet den her lidt. Jeg tror, jeg prøver lige at gøre nærmest alt det her, det er stivnet. Halleluja. Kan I se det? Der er faktisk glimmer i. Jeg prøver lige at se, om jeg kan gøre det her godt. Som man højst sandsynligt ikke kan. Halleluja. Og vores hemmelige våben her, det er faktisk at bruge sæbe. Så. Eller nogle gange. Sæbe. Jeg gør det. Nogle gange ikke. Jeg kan ikke gøre det. Fordi det var det, vi ikke måtte.